Forskriften for en potensfunktion ud fra 2 punkter. Vi har 2 punkter P og Q. P's punkter er x1, y1 og Q's punkter er x2, y2. Vi vil finde ud af A og B. Og A finder vi ud af ved at sige logaritmen af y2 divideret med y1 divideret med logaritmen af x2 divideret med x1. B'eren finder vi ud af ved at sige B er lig med y1 divideret med x1 i A'ene. Vi kan sætte 2 ligninger op. Den første ligning af y2 er lig med b gange x2 i A'ene. Den anden ligning af y1 er lig med b gange x1 i A'ene. Det kan vi så dividere. Det dividerer vi så med hinanden. Og når vi dividerer det, går b ud i 1, fordi der er 2 af dem. Så dem fjerner vi, så der kommer til at stå y2 divideret med y1 er lig med x2 i A'ene divideret med x1 i A'ene. Vi skal så bruge vores potensregneregel. Det gør vi ved at sige y2 divideret med y1 er lig med x2 divideret med x1 i A'ene. Det vil sige, at vi har altså på den måde fået a ud af parentesen. Vi skal så også bruge vores logaritmeregneregel. Og det gør vi ved at sige logaritmen, parentes start, y2 divideret med y1, parentes slut, er lig med a gange logaritmen af x2 divideret med x1. Vi skal så dividere på den ene side, så vi siger logaritmen af x2 divideret med x1. Når vi så har divideret på den ene side, skal vi også gøre det på den anden side. Så det siger logaritmen af x2 divideret med x1. Det her er det samme. Så det går ud i 1 med hinanden. Så til sidst kommer der faktisk til at stå, a er lig med logaritmen af y2 divideret med y1 divideret med logaritmen af x2 divideret med x1. Nu skal vi så finde b. Og det gør vi ved at tage en af vores ligninger. Jeg har taget ligningen y1 er lig med b gange x1 i A'ene. Du skal dividere på den ene side, så du dividerer x1 i A'ene på den ene side. Når du så har gjort det, du skal jo altid dividere på den ene side, så man skal så også dividere på den anden side. Så det her x1 i A'ene. Og x1 i A'ene og x1 i A'ene, de går i 1. Så b kommer til at lyde b er lig med y1 divideret med x1 i A'ene. Og sådan har jeg fundet b.